Ja, nemlig ja. Jeg vil bare rapportere, hvad der egentlig sker, når man anholder perler. 3 små perler på Enghaveplads, ude på Ballads, de skal have nogen tæsk. 1 fra Pakistan, 2 fra Tyrkiet. Alle 3 lærer der ikke fuck med politiet. For at øge vores viden ville vi vække tilliden, så hele operationen startede for 2 måneder siden. Vi fik et tip om 3 små perler på Vesterbro, der ikke har noget job, men går rundt i nye Gucci-sko. De kører BMW, så vi kunne se, de tjener sikkert mange sorte penge på at sælge sne. Vi samlede et hold, en bande syge strisser, der ikke misser en chance for at lave politivold. Spiser en citronmåne, en med guldglasur. Jeg hedder Madsen og er ikke en stor falafelforbruger. Jeg går i Eko-sko, og jeg hører Richard Ravnvald, og det tætteste jeg kommer på en fest er et halvbal. Nok om det. Tilbage til situationen, operationen. Jeg har chefen i telefonen, han siger: Så nu Madsen, der er order to go. Er gutterne klar? Jo, det kan du tro. 2 holdende vogne, klar til indsats. Aktionen den starter ned på Enghaveplads. 3 små perler på Enghaveplads, trænger til at smage nogen strisserbat. 1 fra Pakistan, 2 fra Tyrkiet. Alle 3 lærer der ikke fuck med politiet. 3 små perler på Enghaveplads, trænger til at smage sig nogen strisserbat. 1 fra Pakistan, 2 fra Tyrkiet. Alle 3 lærer der ikke fuck med politiet. Men for jeg fortæller mere, må jeg hellere introducere et par af de syge strisser, der er involveret. Det er Maja Jensen, der til fornavn hedder Moritz. Han elsker sit erhverv, men han tror han er Chuck Norris. Jeg mener det. Han tror han er Texas Ranger. Han går rundt og siger ting som: My middle name is Danger. Han er god nok, men alt for varmt blodig. Hansen derimod er altid cool, calm og tålmodig. Vi har en undercover tøs ved navn Pernille, en narkoluder, der vil gøre alt for at få sin pille. Hun lytter efter, når en dør står på klem, og informerer, hvad de er gang i, hvor de har været og hvor de skal hen. Og Pernille-pigen er dybt forgældet, så hun vil gøre alt for ikke at komme i spjældet. Pernille, hun kender til alle deres eskapader, og perlerne har ingen idé om, at hun slader, med nok om hende. Nu klokken næsten 5, og præcis klokken 17.07 rykker vi ind. 3 små perler, de fik sig et chok, da panserne kom og gik knip eller mok. De prøvede at løbe, men det hjalp ikke spor. De blev alle 3 bustet ligesom perler på en snor. 3 små perler, de fik sig et chok, da panserne kom og gik knip eller mok. De prøvede at løbe, men det hjalp ikke spor. De blev alle 3 bustet ligesom perler på en snor. 17.05 er vi alle nået derhen. Perlerne er samlet om en BMW X5. Hurtigt ligesom Speedway finder jeg min peberspray, for vi strisser er ikke store fans af fair play. Perlerne er samlet, og nu trækkes et våben. Jeg lader min egen gun og tænker, det var dråben. Jeg tænder for min radiokanal nummer 2 og skriger til gutterne: Order to go! Så er der order to go! Vi tænder sirenen, alt går efter planen. Fra alle sider løber vi mod coke-karavanen. 3 mand om en perle, en med håndjern, 2 med guns, og Jensen råber: Do you feel lucky, punks? Pernille-pigen råber: Det er Hassan og hans slæng. Og det går op for perlerne, at hun ikke var en af dem. God damn, man. Jeg vidste, hun ikke kunne holde sin fucking kæft. 3 små perler på Enghaveplads, ude på Ballads, så de skal have nogen tæsk. 1 fra Pakistan, 2 fra Tyrkiet. Alle 3 lærer der ikke fuck med politiet. 3 små perler på Enghaveplads, ude på Ballads, så de skal have nogen tæsk. 1 fra Pakistan, 2 fra Tyrkiet. Alle 3 lærer der ikke fuck med politiet. Yippee-ki-yay, motherfucker.